velkommen til. Jeg hedder Anders, og det er min ven Oscar, og vi skal spille en kamp mod hinanden. Og der er en pind der, og så er der sådan noget der. Der er 2 pinde der, det er også mod, det er målene. Så vi begynde. Så er der hjørne, eller mål.